komme og spille for jer. Og jeg håber, I ikke alle sammen har været i bad her til morgen, fordi at jeg har lige fundet ud af, at, at fedtet hår renser det farlige ozon i luften. Så hvis I sidder nogle stykker med det, så får vi et rigtig godt indeklima her i aften. Og hvis det generelt er et problem for jer, så skal I jo kun være glade for det. Så hjælper I jo simpelthen ja, med hele kloden og jeres medmennesker. Og jeg har også hørt, at folk, der lider af astma og andre åndedrætsproblemer, de har godt af at være i nærheden af folk med fedtet hår. Så det er ikke noget at skamme sig over. Vi er meget spændt på, hvordan det skal gå i aften, fordi at Claus, han har et sted lige her, der gør ondt. Hvis han trykker hårdt på det, så gør det meget ondt. Niels, han har hold i nakken, og det er slemt. Han prøver med whisky, og simpelthen kan få det til at gå væk. Jeg havde egentlig planlagt, at jeg ikke ville sige det, men jeg døjer en lille smule med luft i maven her til aften, så man tager godt imod os. Til at spise noget andet end alt det kød, vi spiser. Vi har fået en dejlig hamburg her i aften. Men især køer jo står for skud. Og de fiser og bøvser nemlig hver 40. sekund. Det tror jeg ikke helt, jeg kommer op på her i aften. Men vi skal til at skære noget på kød, og det er ikke kun grøntsager, vi kan kaste os over. Der er nemlig også det, at der er rigtig mange spiselige insekter i verden, omkring 1000 insekter arter, og allerede 80% af verdens befolkning spiser med glæde de her insekter, så er der mangler vi sådan ligesom bare os Vesten, over i Vesten, og der er sådan noget som græshopper og myreæg, rejer, de er sådan set bare græshopper nede i vandet, eller man kan sige græshopper er rejer op på jorden. Der er mange gode ting, man kan kaste over, og vi sluger alligevel omkring en 14 stykker i snit, mens vi sover. Måske ikke lige græshopper. men
Og vi spiser også, uden at vi ved det, omkring cirka et halvt kilo insekter om året. Typisk i sådan noget som flåede tomater, dåserne peanut butter og chokolade. Der er omkring 60 stykker insekter per 100 gram chokolade, og det smager jo godt. Så det er sådan set bare med at skrue kvoten lidt op. Og så måske endda få en insektdag om ugen. Det kunne være spændende at prøve. Køkkenchefen på Noma, René Redzepi, han har engang blindsmagt, eller han vidste ikke, hvad det var. Han fik dampet myreæg. Og han har altså udtalt, at de smager fuldstændig fantastisk. En blanding mellem citrongræs og ingefær, og så springer de lækkert ind i munden, og der kommer sådan noget flydende noget ud. Han vidste som sagt ikke, hvad det var. Han troede, det var en slags ris. Så de får garanteret rigtig mange dampede myreæg over på Noma. Så er der også noget som gobler. Der kan man sige, at der igen er Østen rigtig godt med der. De ernæringsmæssigt er de fuldt på højde med en god bøf. Der er masser af proteiner i. Og hvis I har forsøgt at være ude, jeg ved ikke hvordan, om I er lige så, om I har lige så mange gobler hos jer ude ved vandet her på Fyn. Men altså op langs vestkysten i Jylland, der kan man nærmest ikke komme ud og bade om sommeren, fordi der ligger så mange brandmænd og vandmænd. Så dem skulle måske også til at begynde at spise, altså lidt, fordi så kunne vi jo komme ud og bade igen. Så en gobble der om ugen, og så en insekt der om ugen. Jeg håber så godt nok ikke, der er noget godt at sige om østers, fordi de lever jo 20 minutter nede i maven, efter man har slugt dem. Der sætter jeg grænsen. Jeg har købt 2 flasker amarone, plukket 2 sindfryd og anemone. Jeg har købt 2 flasker amarone og laks og østers for hver en krone. Og sat en hilsen fast i ruden på din spøjse Volvo Amazone. Thank you.
skøn i Solby, hun sad i løn til square dance i forsamlingshus. Hun mødte Jørgen fra en daglig brus. Fader, nu er jeg gift i små. Prins Jørgen og jeg, vi venter små. I brev jeg til ham skikket har. Jeg går og venter på hans svar. Og hør nu her, prinsesse min. Den Jørgen prins er ikke fin. Han løftede hver en kjole på sygeplejeskole. Fader, hvordan skal det gå? Er det kun mig, der venter små? Ak, må lykken dog er kort. Det er for sent, men nem er bort. Det ser lidt patetisk ud med line dance for en person, men jeg er en kvinde, og kvinder kan generelt godt lide at forbrænde nogle kalorier. Og det er jo mere at gribe chancen, når den er der. Og vi dør jo nok alle sammen med lidt forskelligt. Nogen mere end andre selvfølgelig. Jeg har det her med luft i maven. Det er nu mest kun i aften, men Men der er faktisk flere, end man skulle tro, der lider af sådan noget som neglesvamp, for eksempel. Og nedgroede negle skulle også være arveligt. I det hele taget, det sted på kroppen, hvor der skulle befinde sig allerflest bakterier, det skulle være mellem tæerne.
Så er det sådan, at hver tiende dansker har en overproduktion af ørevoks. Og det ved jeg, fordi jeg engang skulle have taget aftryk af mine ører, og så sagde øreaftryksmanden, at nu er det jo spændende at se, om jeg var en af de her 10%. Det var jeg så ikke, men bare sådan, så vi har en fornemmelse af, hvor mange vi er her i aften, der statistisk set har det problem, hvor mange I sidder, I er vel 400 eller sådan noget, og så 40%, eller 10%, så er det 40 mennesker af jer, der statistisk set har en. Vi har fået det tjekket op, vi har det ikke. Og I ved godt, I må ikke bruge en vatpinde, I skal bruge en hårnål eller sådan noget i stedet. Vatpinde, det får det bare til at komme længere ind. Så er der jo dem, der snorker, og det er jo meget større problem. Men jeg er den faste overbevisning, at også kvinder, vi snorker ikke. Der var heldigvis ikke nogen, der stærkes imod. Det ligger jo ikke ligesom til vores køn, det er jo ikke så feminin, så det har vi ikke. Men der er omkring 60% af alle kvinder, der lider under, at deres mænd snorker. Og af en eller anden grund, så har de også fundet ud af, at folk, der snorker, er oftere indblandet i trafikuheld. Jeg ved så ikke helt, hvordan de har fundet ud af den statistik. Men man kan gøre rigtig mange ting mod snorkeri. Man kan gå på apoteket sikkert og få nogle forskellige ting. Men jeg så også den her gode yogaøvelse forleden på nettet, som går ud på, at man skal ligesom sætte sig ned på hælene hele vejen ned. Og så skal man have tungen langt ud af munden og vende hvide øjne. Det kan jeg altså ikke. Og så skal man sige sådan nogle halslyd. Bare 5 minutter hver dag, det skulle altså kunne tage det. Så den kan I lige sige videre, hvis han ikke er her i aften. Eller så kan I få fremskaffet jer sådan et australsk rør, I ved sådan en didgeridoo, sådan et langt et, som... Ja, der var en, der kunne sige ligesom. Og hvis man kan spille sådan et, det kræver en helt speciel vejrtrækningsteknik, hvor man trækker vejret ind og ud på samme tid, kontinuerligt. Hvis man kan det, så snorker man heller ikke. Så det var måske en oplagt julegave-idé, kan man sige. Nu er vi nærmere os. Endelig så kan man blive opereret for det, og det er der ikke så mange, der ved, fordi den er ikke særlig god, den her operation. Men det går altså ud på, at man tager noget af ganen. Og der er desværre rigtig mange, der får men af den her operation. Så når de spiser, så har de en tendens til at fejlsynke, så maden ryger op i næsen i stedet for ned i halsen. Og det har jeg for pålidelig kilde, det er især sådan noget som tomatsuppe og brun sovs, der er en eller anden grund, finder mig den forkerte. Og så kan man sige, så har man så godt nok fået en mand, der ikke snorker, til gengæld får han ikke noget at spise. Og det gør man måske heller ikke rigtig selv, hvis man sidder overfor ham. Det er en sommerdag. Jeg går mig en tur i kvarteret. Vores hus er ret sparsom møbleret. Min Henning siger, at vi snart får Ulvers isoleret. Nu er han drættet om foran skærmen. I at få en carport installeret, så vi kan få vores 4-hjulstrækker parkeret. Lad nu være med at frisere til. Lad nu bare kigge og gøre hvad du vil. Når kampen er færdig og bilen er så skal vi ned til mormor. Når kampen er færdig og bilen er pakket, så skal vi ned til mormor. Og så skal vi ned til mormor. Ungerne er gået amok,
bruser ned, jeg har fået nok. Am I cool, learns to rock. Når kampen er færdig, og bilen er pakket, så skal vi ned til mormor. Når kampen er færdig, og bilen er pakket, så skal vi ned til mormor. Ja, så skal vi ned til mormor.
Tak skal I have. Jeg håber, at når jeg engang skal herfra, ikke lige fra... nu skal jeg se, om jeg kan sige det rigtigt. Langt ved. Jeg håber ikke lige det i aften, men når jeg engang skal fra det her mit liv, så håber jeg, at det med reinkarnation, det virker. For mig i hvert fald. Jeg kunne godt tænke mig at have nogle flere liv. Og der er også nogen, der mener, at vi skifter køn fra liv til liv. Og det synes jeg, det lyder jo bare dobbelt sjovt. Så kan man ligesom få lov til at prøve lidt af det hele, så at sige, flere gange endda. Og jeg regner også med i den her meget teknologiske tidsalder, vi lever i, at så må de jo også snart have opfundet den her biochip, vi kan få indopereret, så vi kan huske vores tidligere liv. Og hvis det passer det med, at vi skifter køn også, så tænker jeg, så må der jo blive en helt, helt anden empati og forståelse de to køn imellem. Så kan man jo huske, hvordan det var at være mand, når man er kvinde, og omvendt. Så tror jeg ikke, der er nogen skilsmisser mere i verden til den tid. Men udover det, så længe mens vi venter på den her biochip, så kan man jo godt for sig selv gå og tænke på, hvilken type kvinde, eller i mit tilfælde mand, du forestiller sig at skulle være i sit næste liv. Og jeg har altså fået den oplevelse af, at der findes visse mænd, altså måske ikke lige nogen herinde i aften, men så kender I nok typen, som hvis de fik at vide, at de skulle være en dame i deres næste liv, så ville de altså være en af nogle ordentlige nødder. Og det vil jeg bare sige, det har ikke været min personlige erfaring i det her liv, men jeg ved, at de kan nemt blive for store. Nogen får ondt i ryggen, nogen skal ligefrem opereres for det, og jeg har tænkt på, at det må hænge sådan sammen, at de kvinder, som har fået nogle, så at sige, ordentlige meloner, at de må være mænd, der er blevet genfødt som kvinder, og dengang det skete, der tog de altså munden lidt for fuld. Pludselig står du ved min dør i en forslået bagskid. Vi har prøvet det her før, og jeg siger nej som altid. Du siger nej, men hej, og jeg bliver nervøs. Når du giver mig en cigaret, jeg tager min ondt i hjertet kjole på, og lille ved ikke hvor jeg har det sko, og går ud i det blinde solskin, og jeg går, for jeg ser den aldrig mere, sølvtøj fra Rio og silke fra Shanghai, en jakke fra Montevideo til mig. Jeg bliver her, når du står til søs, for jeg er ikke nogen cigøjner. Jeg har det sko, og går ud i det blinde solskin.
Jeg ved ikke, om det måske er især en kvindelig ting, men der på en eller anden måde, så bliver det ikke sjovere og sjovere for hver år. Og det er jo virkelig, virkelig, virkelig et fejlfokus, fejlspor, fordi man skal jo glæde sig over hver år, man har levet, hver dag, man har levet. Det er jo nok bare en forfængelighedsting, som man ligesom må prøve at lade være med og gør alt for meget ved, men altså, der er omkring 20.000 danskere, som benytter sig af Botox om året. I ved, den her nervegift, man kan få indsprøjtet med nogle måneders mellemrum, som lammer ansigtsmusklerne, så man ikke har så mange rynker.
Og der er sjovt nok også 20.000 mennesker, som har krybdyr, som kæledyr. Jeg ved ikke, om der er et eller andet vis sammenfald der. Men altså, vi må jo ligesom vi må hænge fast i den der idé om, at vi bliver lykkelige af at se os selv i spejlet og ikke have så mange rynker. Og jeg læste forleden en artikel, som netop handlede om at være lykkelig. Og der var lavet nogle undersøgelser, som heldigvis viste, at rige mennesker er ikke nær så lykkelige som os fattige røve. Og det var en skøn artikel. De havde taget nogle velhavende mennesker, og så nogle, der ikke havde så meget, og så havde de givet en stykke chokolade. Og det var helt tydeligt at se, at dem, der ikke havde så meget, at de var meget mere glade for det her. Altså, og det, ud af den undersøgelse kom det frem, at rige mennesker kan ikke sætte pris på samme måde på hverdagens små glæder. Så læser desværre en anden artikel ret kort tid efter, som var skrevet af en lykkeforsker på Aarhus Universitet, som kommenterede den anden undersøgelse, sagde, at det er meget muligt, at rige mennesker ikke lige sætter pris på de små ting. Men det, der virkelig, virkelig gør os lykkelige som mennesker, det er gode oplevelser, som giver gode minder. Og det er så sådan, at rige mennesker generelt har råd til at købe sig til flere gode oplevelser, og han konkluderede så, at det er lige modsat, at desværre er rige mennesker lykkeligere end os andre. Så desværre.
gør mig blå juveler. Tanker som blinker for dig. Du ved jeg er dig, du elsker. Du ved jeg er dig, du er mig. Der findes ingen ord. Der hvor blå juveler og gror. Al-Habi, Habi. Som to stjerneskud på samme tid og sted. Vi er som stjerneskud et kort sekund i en evighed. Som to stjerneskud på samme tid og sted. Vi er som stjerneskud et kort sekund i en evighed. Som to stjerneskud på samme tid og sted. Vi er som stjerneskud et kort sekund i en evighed. Som to stjerneskud på samme tid og sted.